ved noget. Kan jeg Peter, ved så er det stille, noget? Peter, så er det stille. Okay, så. En, to eller tre? Vil du gerne så stille, Peter? Han løber omkring huset. Se, tal, en, to eller tre? Fire. Kan du ikke? Eller. Han er inde i huset nu. En, to, tre. Sig tal. I like a mic. Sig tal. Sig, ej, seriøst, kom nu. Du siger, jeg skal sige et tal. Så det er lige, hvad der er, jeg gør. Jeg siger et tal. Et tal. Sig en, to eller tre. En, to eller tre. Ja, en, to, tre. Sig to. Sig to. Okay, så to. Det ser jeg ud. Ja, hvor er det godt! Hvorfor? Fordi jeg vandt en gratis mellem solvand og tre chili cheese stops. Jeg klip, man har ikke glemt. Hvorfor må du ikke komme tilbage? Hvad mener du? Jeg lige går og tager mit kort og løber over og reboot mig. Men hvor skal jeg reboot derhenne? Hvor gør det? Hvorfor måtte alle ikke komme tilbage i live? Jeg er alle mulige steder. Nej, du stopper for dig overlevet, jeg fandt til dig! Nej, lad være! Du er ikke hende til en legende, alligevel. Du er en fake legende. Yeah, American, Jimmy Raw. Vi er motorcykel gang, Mikkel. Shit! Skal jeg sende din motorcykel ned til dig? Nej. Hvad fanden lavede du egentlig? Jeg kørte det der altid. Jeg tror, han er handicapped, ham her. Er du okay? Nå. Det er bare igen. At stå. Det er bare at stå. Mikkel, prøv lige at slippe. Vi skal ud og have en svømmetur. Jeg har en speedbåd i min. Speedbåd, ja. Ej, jeg tænker lige, vi skal tilbage på mappet. Hvorfor nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg. Så står vi bare, så prøver vi bare direkte ned. Emil, du bliver nødt til... Jo, støj! Måske du i seng, du bliver sgu i seng kl. 12. Hvad fanden er der galt med ham? Hvad var det, om han skulle i seng kl. 12? Jo, støj! Jeg ved det! Jeg er på vej! Lad lige have med ring. Tak fordi I så med. Jeg vil se jer i næste video. Så ja, hej.